Planken er blevet en meget populær øvelse. Alle kan lave den. Det er en meget effektiv træning af benene, maven, ryggen og armene. Der er nogle ting, man kan gøre rigtigt, der er nogle ting, man kan gøre forkert. Og jeg vil vise dig, hvordan den bliver udført korrekt. Planken ser sådan her ud. Du ligger lige med din ryg. Du har skulderbreddes afstand mellem dine albuer. Hænderne er adskilte. Fødderne er også adskilte let, ikke mere skulderbredde. Det er den officielle udgave af, hvordan udfører den øvelse. Det er set korrekt. Så er det vigtigt, at du ikke lægger for stort pres på dine lænd, og det gør man ved at putte dine navle en lille smule ind. Prøv at runde en lille smule imellem, presse musklerne op imellem i skulderbladene, og være afslappet i din halsmuskulatur. Hvis du ligger i længere tid, er det rigtig god idé at flytte din læg en lille smule rundt. Det gør det noget nemmere. Hvis det her det er for anstrengende, eller vil du holde pause undervejs, så kan du sætte dine knæ ud og lave vægtstangen kortere, det gør det noget nemmere. Hvis du vil øge den samlede tid, du kan ligge i planker, det vil sige til din bedste tid, så skal du træne intervaller. Hvis din bedste tid f.eks. er 5 minutter, så er det en god idé at dele det op, så du f.eks. træner i 3 minutter ad gangen. Så kan du lave intervaller, hvor du laver det 2 eller 3 gange 3 minutter med en pause imellem. Den pause gør du bare gradvist kortere i løbet af dine træninger, og på et tidspunkt så vil du have fundet din samlede tid, du kan lægge. Ja, puha. Det er ligegyldigt, om du kan stå her i 10 sekunder eller i 10 minutter. Det er en meget effektiv øvelse, hvor du i store træk træner hele kroppen, du træner dine holdningsmuskler, dine ben, arme, ryg og mave. Så rigtig god fornøjelse.